Ertu ekki kynfræðingur? Ok. Ok. Já, og við erum bara með við erum bara að rúlla, það ekki? Jú. Ok. Ég sem sagt lærði sálfræði til bachelors við Háskóla Íslands. Já. Og fór svo í meistaranám í kynfræði við Curtin Háskóla í Vestur-Ástralíu. Og ég lærði þetta því að mér finnst það náttúrulega bara sjúklega áhugavert og mér finnst þetta svo forvitnilegt og ég var aldrei kannski alveg að skila okkur svo mikið feimnismál og okkur fólk á erfitt með að tala um þetta. Já. Þetta er svo stór hluti af okkur öllum, þannig að mér fannst bara svona, þú veist, og ég hef svo mikið áhuga á fólki. Já. Það fannst mér bara ekki að beinast saman, sko. Jeg tror, at grunden til, at der er mange, som har måske ikke så god sexliv eller noget, er måske fordi, at vi er ikke så gode til at snakke om det her. Som gør det også sværere at snakke om det til hinanden. Ja. Og så især hvis man er kun one-on-one, og du ser nogen, du kan lide, og sådan, jeg vil måske knalde denne her, men så ved du ikke, hvordan du kan knalde dig selv. Eller du ved. Så selvfølgelig bliver det så ikke måske, eller så er det bare sådan tilfældighederne, som gør, hvis det bliver godt, så er det sådan bare tilfældigt. Ja, man skal ligesom selv opsøge det, og jeg synes det er rigtig ærgerligt, at det kan også være ud over en, når man er meget yngre. Fordi altså sådan, man netop har den der skamfølelse, som vi også snakket om tidligere, og så der er bare, altså sådan, det er bare så meget mistet potentiale, ikke? Altså så mange år, man kunne have onaneret godt, men ikke har gjort det, fordi man har skammet sig over det, fordi at det er tabu, og folk ikke... Altså sådan, man skal i hvert fald være heldig, at man kommer i en vennegruppe eller en familie, hvor at man bare får det serveret, som det er, ikke? Jo. Og kan få gode råd og sådan ligesom få fjernet den der skamfølelse, der er ved det. Altså den ting, men jeg føler, at piger ikke snakker lige så åbent om det ofte. Det er generelt med mange ting, synes jeg. Ja, men jeg synes, det er måske også svært for piger at snakke åbent om det med, selv altså med drenge, og ikke bare sådan, også deres drengevenner, fordi det er måske to forskellige, og man føler sig mere tryg ved. Ligesom jeg vil hellere snakke om onani med mine drengevenner end mine pigevenner. Det bliver sådan lidt underligt. Jeg føler altid sådan, jeg føler også ofte, så bliver den sådan der slidet ind som en joke, når man siger noget, for eksempel når... Den bliver lige slidet ind? Ja, det der med, når nogen skal ud på toilettet, så er man sådan, du skal ud og spille eller hvad? Ja, så siger jeg bare ja, hvis jeg skal. Ja, det er bare ærlig. Altså jeg tror ikke, der er nogen som helst hændninger på, hvad jeg kan snakke om. Jeg siger det sådan her, jeg tror, at det er jo meget... Hvis der er nogen, der sådan opdager... Hvis du er på vej ud på toilettet, fordi du tænker, nu skal jeg virkelig have en spiller, ikke? Og nogen spørger sådan, skal du ud af have en spiller? Og du siger nej, og alligevel gør det, og kommer tilbage, og alle ved, du har gjort det. Så er det sådan lidt, men hvis du bare siger, ja, det skal jeg, og så kommer du tilbage, så er alle bare sådan... Fordi det er jo helt naturligt. Fair nok, altså fair nok, altså nu fik han en spiller. Generelt sådan, ikke sådan noget, jeg løber rundt, sådan, også at starter samtaler om, men det er ikke noget, jeg nogensinde rigtig har gemt. Jeg tror, har været ret. Jeg er ikke noget imod at snakke åben omkring, hvis folk skulle det til. Jeg føler også, at jeg har en del sjove historier med det, så det er der mange har. En það þarf ekki að ímynda sér það, sko. Þú sér það bara í hverjum einasta grunnskóla sem þú ferð í. Þá spyr ég bara hópan að því. Já. Og ég spyr bara, þú veist, stelpur, hafið þið heyrt strákarna tala um sjálfsfróun? Og stelpurna alltaf bara, já, og þeir bara fyrir hlæja, þeir tala svo opinskátt. Og svo þegar ég spyr, þú veist, hafið þið heyrt stelpurna tala? Þá er bara, nei. Og stelpurna horfa bara hvor á aðra. Det gør jeg faktisk med mine veninder måske nogle gange. Og jeg har en veninde, hun er virkelig sådan, hun interesserer sig virkelig meget i sådan sextøj og alt muligt, og hun er altid sådan, den her sextøj er virkelig godt, du skal prøve det og sådan. Og hun er virkelig åben med at snakke om onani, og så bliver jeg det bare også. Så vi kan godt snakke om det altid. Og det bliver ikke sådan uncomfortable eller sådan noget. Så, men jeg snakker ikke om det med min familie eller forældre, det gør jeg ikke. Onani for mig er bare sådan, det er min ting, så det forbeholder kun mig. Så hvis det var fordi jeg havde et problem eller et eller andet, eller jeg havde sådan noget, som jeg synes, der måske var unormalt, så ville jeg godt kunne snakke om det. Men ellers er det ikke fordi, jeg bare sådan, når jeg prøvede det fedeste i går aftes og sådan noget der. Det føles sådan lidt sådan, det kan jeg godt bare lade være med. Og aldrig ville jeg nogensinde kunne forestille mig at snakke med mine forældre om det. Nej. Aldrig i livet. Nej, heller ikke mig.
Já, ég held að þetta sé afleiðing af svona virginity myth og við höfum verið hreinar, ekki koma við, ekki skemma, ekki teygja og það svo stutt síðan að það var hættulegt að vera, þú veist, kona með mikla kynlöngun, skilurðu mig? Já. Það þýðir svo mikið fyrir konu, við erum ennþá á tímum þar sem er að segja hvað þú búin að vera með mörgum og við viljum skilgreina kynhegðunina og hún þýðir eitthvað fyrir þig og hvernig þú ert sem típa og allt þetta. Við komum svo rosalega stutt, af því í svo langan tíma var svo mikið bull í gangi og hvað sagt svo mikið rangt, þú veist. Þannig að við verðum, það tekur okkur bara tíma að vinda ofan að þessu, bara að þetta er bara allt inn upp, þetta er bara þungagangur og viðhorfin, þú veist, það er ekkert að breyta, en við vitum það, við vitum ekki að það tekur tíma. Ja, algjörlega. Når du er sammen med en pige, så skal du også tænke på, hvordan hun har det, og du skal tænke på, at det skal være pleasure for hende, og ikke kun for dig selv. Og når du bare ligger derhjemme i seng og kigger på din computer, så er det lige præcis, og der er ikke nogen hæmninger, og man er jo tryg ved sig selv. Det er jo make love, ikke? Og man skal make love to her, but make love to yourself. Ja, man har jo forskellige grænser, ikke? Og man har jo sine egne grænser, og man kender sine egne grænser, men når du er sammen med en pige, så skal du også tage hensyn til hende, og eller en fyr for den sags skyld. Hvordan har de det med det, og hvad er deres syn på det? Hvor ligger deres grænser henne? Tabuen har været onani. Den snak fortsætter hen i sex. Så det er lige så meget tabu, som det er at være onani, så lige så meget tabu er det henne. Jeg føler, at det, sådan, det kører videre sådan der. Fordi når man egentlig tænker over det, så er det jo sådan... Sex er jo også bare på noget, ligesom at onanere med en anden. Rigtig, ligesom stimulere sig selv. Men jeg føler ligesom, at man sådan der, at det bliver så tabulagt. Hvordan skulle du vide, hvordan du kan tilfredsstille den anden, hvis du ikke, altså sådan der, hvis der er åben diskussion om det? Yeah. Well, I know a lot of men are unsatisfied in sex because they can't fully like express, because they have to be a certain way. You know, like if they do anything else except like beat their meat, then like they're gay, or you know, if they like anything else. So there's a very like strict, I want to say, mold that men are put into. We say that, you know, there's a lot of like societal pressures on women, but we have a way of breaking through them. Jeg har aldrig nogensinde sådan der er nogensinde voksen, der har sådan der har fortalt mig onani. Det er virkelig sådan der, altså det har også været ubehageligt. Det er en selv, der har fundet ud af det, ikke? Altså fordi ens venner, der har guidet en op til at være sådan der, Ja, med mig var det en af mine venner. Der gjorde det på dig, eller? Nej, ja, han hjalp mig lige. Ej, der var en af mine folkeskolevenner, der sådan sagde, skal vi ikke lige gøre det her? Og jeg vidste ikke, hvad det var. Og så sagde han forberedte os rigtig meget, så sagde han, du skal finde et foto af en lækker pige ind på nettet, og så skal du printe det ud. Og så vi var hjemme hos en af vores venner, og så printede vi det her billede ud. Så havde vi hver et billede, og så gik vi ind på klubbens toiletter. En i hver bås. Så sagde han bare, hvad jeg skulle gøre. Så sagde han sådan, så skulle du hive lidt i den. Og det sådan hive frem og tilbage. Og så gjorde jeg det, og der skete ikke rigtig noget. Jeg vidste ikke helt. Der skete det er jo det der med første gang, der var sådan der, what's the gist? Ja. Og så går der lige sådan der noget tid, som er sådan, okay. Det er også meget forskelligt, hvornår folk de sådan der er trygge ved det og begynder at starte på sådan nogle der ting. Der var virkelig sådan noget 5. klasse, kommer sådan en mand ind og siger, nu skal I lære om, hvordan man spiller pik. Það er svona gaman að læra þetta því að það er svo mikið af svoleiðis dæmum þar sem maður bara, ég hef aldrei pælt í þessu, en vá hvað það meikar mikið sens. Já. Ég er hrifin að fólk telur vera common sense, sem er það ekki sko, það er mjög skemmtilegt. Já, einmitt. Being able to satisfy yourself is one of the most fulfilling things in life because you can't count on always having someone else. Yeah, I feel like it's definitely like empowering is a word I would use. Like you don't need someone else for you to like orgasm. Like you can do it yourself. You can be independent with it.